Hej med jer. Jeg vil nu fortælle jer noget om, hvordan man laver en automatisk indholdsfortegnelse i Word, og hvordan man henviser til den anvendte litteratur og kildemateriale, og laver en indholdsfortegnelse til sidst i opgaven. Og her tager jeg lige udgangspunkt i et eksempel på en lille mini-opgave om den amerikanske revolution. Jeres DH skal selvfølgelig være større end den her, der skal også bruges mere materiale, end jeg gør i den her lille opgave. Men først så vil jeg lige sætte nogle sidetal ind, for det mangler jeg her i opgaven. Jeg skal op under indsæt, så vælger jeg sidetal, og dem vil jeg gerne have nederst på siden. Så de kom der. Så vil jeg lave en indholdsfortegnelse, og for at kunne gøre det, skal jeg lige markere de overskrifter, jeg har, og så skal jeg vælge at formatere dem som en overskrift 1. Og I skal kun bruge overskrift 1, medmindre I har underoverskrifter. Dem giver I så overskrift 2. Men den her opgave, der har jeg kun et hovedafsnit. Så dem kalder jeg alle sammen overskrift 1. Her den trykker på overskrift 1. Og skal I huske at tage konklusionen med. Den er der. Også en overskrift. Nu vil jeg så have en indholdsfortegnelse helt oppe i starten af opgaven. Så jeg gør lige plads til den her. Og så vælger jeg referencer. Og ud til venstre, sådan ser den i hvert fald ud i mit Word. Måske er knapperne andre steder i jeres Word. Men der skulle gerne være en, der hedder noget i retning af indholdsfortegnelse. Og jeg vælger simpelthen bare den øverste. Bum. Og så har jeg en automatisk indholdsfortegnelse. Den fylder ikke ret meget her, så her er det lidt fjollet måske at have den stående på samme side, men det vil jeg nu anbefale jer, at I har den stående på en side for sig selv i jeres DH. Så det prøver jeg lige at gøre her. Jeg flytter den ned. Så den står på en side for sig selv. Men nu står indledningen jo på side 3 og ikke på side 2. Så det skal jeg lige have gjort noget ved. Jeg højreklikker op på indholdsfortegnelsen, og så vælger jeg opdatere felt. Jeg vil bare have opdateret sidetal, og så passer det med sidetallet. Godt. Nu skal jeg henvise til noget materiale. Det kræver, at jeg har tastet noget materiale ind i systemet her. Det gør jeg også under referencer. Jeg finder den her administrer kilder. Jeg har ikke tastet noget materiale ind endnu, så jeg vælger ny. Og så vælger jeg her, hvad slags materiale det er. Det er en bog. Forfatter Fry. Det er navn. Det starter jeg med. Og så hedder han Carsten Johan. Fornavn. Ja, verden 1914. Den er udgivet i 2010 af forlaget Søsteren. Altså udgiver af Søsteren. Så brug en bog mere. Så her vælger jeg igen bog. Der hedder forfatteren Nielsen. Og Jungs. Fornavn. Bogen hedder Den amerikanske revolution. Den er udgivet i 1976 af forlaget. Jeg kan selvfølgelig bruge mere materiale end det her, men jeg vælger lige at tage udgangspunkt i de her to bøger. Først så har jeg et redegørende afsnit her om de 13 kolonier og Storbritannien. I og med at det er en redegørelse, som alle sammen bygger på de samme sider i den samme bog, så har jeg valgt at slå henvisningen til dem sammen. Jeg har lige for min egen skyld skrevet, hvilken bog jeg har den fra, og hvilke sider jeg har den fra. Men det her, det vil jeg ikke lade stå i opgaven. Her skal jeg sætte en reference ind. Og det vil jeg gøre ved hjælp af en fodnote. Jeg skal op, vælge indsæt fodnote, og så kommer jeg herned. Og her der har jeg jo en bog, jeg allerede har oprettet i systemet. Så her der kan jeg trykke på indsæt citat. Og det er altså fra Fry, side 206 til 209. Jeg vælger Fry. Og så vil jeg lige have sidetallet med også. Så der skal jeg lige venstre klikke nede på henvisningen her. Og så skal jeg vælge redigere citat. Jeg kan tilføje sidetal, og det var side 2.
Og hernede, der vil jeg simpelthen ikke have titlen med på bogen, der vil jeg bare have forfatter og årstal med, så jeg vælger at skjule titlen. – 208 står der, det må jeg heller lige få rettet. Så, nu er det rigtigt. Og så kan jeg godt slette det her. Det var egentlig bare lige en note. Jeg går længere ned. Nu kommer jeg ned i min analyse. Og her, der har jeg et citat fra en kilde, nemlig fra Virginia stempellovs resolutioner fra den 30. maj 1765, som jeg har fundet i den her bog, skrevet af Nielsen. I min fodnote, der vil jeg gerne henvise til, hvad det er for en kildetekst, jeg henviser til. Og det gør jeg ved at indsætte en fodnote, der kommer herned. Og den kildetekst, jeg har hentet citatet fra, det er jo altså den her. Det markerer jeg lige en gang her. Og sætter her. Det er jo ikke længere det stående med gul. Så her citerer jeg så fra Virginia stempellovs resolutioner fra den 30. maj 1765. Jeg er også lige nødt til at tage min læser, hvor jeg taget den fra. Så her kan jeg skrive her. Fra. Og den her gang var det fra Nielsen-bogen. Nielsen 1976. Hvad var det nu for nogle sider? Det var side 40 til 41. Så her der venstreklikker jeg igen, og på rullemenuen der vælger jeg redigere citat, og skriver jeg 40 til 41 under side til, og vælger at skrive titlen igen. Så kan I se, her der har jeg altså både en henvisning til kildeteksten, men man kan også finde ud af, hvad det er for en bog, den er taget fra. Så sletter jeg min note til mig selv her igen. Hernede, der henviser jeg faktisk til nøjagtigt den samme kilde. For lige at være helt tydelig over for læserne af den samme kilde, så vil jeg lige skrive en fodnote om, at det er altså den samme kilde. I stedet for at skrive det hele en gang til, så kan jeg skrive ibid. Det forkortes for ibidem, der er latin og betyder det samme. Så hvis man henviser til nøjagtigt det samme materiale i en fodnote, der kommer efter en anden, hvor man har skrevet flere oplysninger, kan man bare skrive ibid. Det er jo rigtig smart. Hernede har jeg i gang i en anden kildetekst. Det er uafhængighedserklæringen fra det 4. juli. Igen laver jeg en fodnote. Så skriver jeg uafhængighedserklæringen. Så også, hvor jeg har taget den fra. Og hvad var det nu for en bog? Det var Nielsen 96-99. Citat. Nielsen. Venstreklik. Vælg redigere citat. Og så kan jeg skrive side til 96 til 99. Og så sætter den sådan her. Nu vil jeg så prøve at lave en litteraturliste. Den laver jeg lige på en side fra mig selv. Og så skal jeg bibliografi, som jeg har her. Jeg vælger igen bare det øverste design her. Bum. Og så har jeg simpelthen de 2 bøger, som jeg har brugt, skrevet ind i bibliografien. Det er meget let. Er det ikke? 2 arbejdsløse.